Er du ensom, så er du kommet til det rette sted. Fejlots nye produkt kan hjælpe alle. Vores nye produkt, Anti-Loneliness 2000, er det førende på markedet. Lige meget hvor stor en taber du er der hjælp at finde hos os. Det eneste du skal gøre, er at bestille, og så leverer vi inden for få dage lige til døren. Det er så simpelt, at vi garanterer, at pakken kommer hurtigt og uden bøvl. Du skal bare skrive under, og den er din. Du kan gøre alt med den. Intet vil underholde dig mere. Vi garanterer, at lige meget hvad I laver, vil I have det sjovt. Slut med alle de ensomme dage. Vores brede udvalg gør, at du med garanti finder det, du mangler. Udvalget er bredt. Vi har alt. Selv hunden. Det er lige meget, hvad for en personlighed du leder efter. Du kan finde den hos os. Bestil nu, og vi garanterer, at du bliver en helt ny person. Det er slut med taberdagene.